Vi skulle ud og fejre, at vi havde været den største cykelløb i Horsens, altså Giro d'Italia. Og der var jo et meget, meget stort motionsløb i Horsens, som rigtig mange horsensianere skulle deltage i. Og det skulle et politikerhold også, hvor både Jan Trøjborg og jeg deltog. Og da vi så kørte afsted, så sker der jo simpelthen en tragisk hændelse ude ved Bjergvej, det der hedder Klejsbakke, og at Jan falder af cyklen. Og ja, vi laver noget livredning, og ambulancer kommer, og Jan blev fløjt til Skyby, og ja, kort tid efter fik vi den forfærdelige meddelelse, at Jan Trøjborg var død. Men jeg fik jo den forfærdelige opringning søndag, lige omkring middagstid fra Peter Sørensen, at Jan var blevet fløjet til Skyby. Og så hurtigt som jeg kunne, kørte jeg ind på Rødhuset, fordi Peter havde brug for mig, som han sagde. Og det første jeg mødte, det var folk, der sagde, har du hørt det? Og der var Jan så død, så det var gået så forfærdeligt stærkt. Så vi var bare fuldstændig slået ud i alle. Ingen kunne begribe, at det her det kunne ske. Det er så, ja, umuligt at forestille sig, at så frisk og ung og energisk en borgmester, han sådan lige pludselig falder om. Som 22-årig blev Jan Trøjborg medlem af Horsens Byråd i 1978. Han blev kulturudvalgsformand og var en af initiativtagerne til, at Horsens Kunstmuseum blev oprettet i pavillonen i Lund. Sammen med maleren Poul Gernes og malernes kooperative forretning stod han for valget af farver i det nye Horsens Rådhus. I 1987 blev Jan Trøjborg medlem af Folketinget. Han blev erhvervspolitisk ordfører for sit parti, og den nyopdannede regering i 1993 var han med på ministerlisten. Det blev til 9 år på ministerpladserne og til 6 forskellige ministerposter. Han blev kaldt problemknuseren, fordi Nyrup jævnligt flyttede ham hen til ministerområder, hvor der var problemer, der skulle løses. I 2005 forlod han Folketinget og blev valgt til borgmester i den nye Horsens Storkommune. Jamen, jeg tror, Jan han huskes for rigtig mange ting. Det kan man bare tage en tur rundt i byen og kigge på. Hvis man kigger på Casa, Arena og andre store flotte byggerier, som kommunen har været involveret i. Men det, som jeg tror rigtig mange vil huske for, det var jo at samle Horsens, løft Horsens deroppe, hvor vi er i dag. Hvem havde troet, at en by som Horsens ville opleve at være den kommune, der havde størst tilflytning, altså vækst. Vi er gået fra en by, der havde et image som fængselsby, til at være en by, der har fantastiske dagtilbud, skoler og natur og det her store oplevelsesbegivenheder. Det er både med til at trække erhvervslivet i den rigtige retning, kommunen i den rigtige retning og borgerne. Og så skal vi vel også sige, at Jan havde et slogan, som han blev husket rigtig meget for. Det er, at vi løfter i flok. Udvikling i Horsens Kommune. Og jeg er glad for, at så mange i vores kommune er aktive, ansvarlige, konstruktive medspillere i vores bestræbelse på at gøre kommunen til et godt sted at bo, leve og arbejde. Og jeg er stolt over, at vi i den grad formår år efter år at leve op til det, vi er allermest kendt for, uden for kommunens grænser, nemlig at i Horsens løfter vi i flok. Rigtig godt nytår til jer alle, og på et fantastisk 2012. Men jeg vil godt nævne nogle punkter. Et af de punkter, som vi har i byrådet satset benhårdt på, det er uddannelse og kompetenceløft. Man kan jo lave rigtig meget sammenligning med de her områder, og det bliver der også gjort. Filosofien har været, at hvis vi skal klare os godt i den internationale konkurrence, og hvis borgerne skal have de bedst mulige vilkår for et godt liv, jamen så skal vi satse på at få en kompetenceforøgelse hos borgerne i Horsens.
Jan Trøjborg fandt det som en naturlig opgave at besøge erhvervsvirksomheder. Jeg er meget glad for at have fået muligheden for at besøge Dansand. Det er også dejligt at få et indblik i den her virksomhed, som jo er en meget, meget stor råstofvirksomhed i vores kommune. Det er også spændende at få et indblik i, hvor vigtige de ressourcer eller råstoffer, der kommer herfra, de er for vores samfund. Horsens som uddannelseskommune stod højt på Jan Trøjborgs dagsorden. Jeg forstår, at I første hold på sygeplejerskeuddannelsen i Horsens. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt, så det vil jeg gerne sige tillykke til jer med. Men jeg vil også gerne sige tillykke til os selv i Horsens. At vi har fået sygeplejerskeuddannelse til Horsens, det er jeg rigtig glad for og stolt over. Jeg havde fornøjelsen at sidde i bestyrelsen for VIA University College i Midtjylland i en periode, og der arbejdede vi godt sammen med Horsens Kommune og Regionshospitalet i Horsens om at prøve at få etableret den her uddannelse på det spændende grundlag, som den nu er etableret på. At gribe røde snore er en almindelig borgmesteropgave. I en udviklingskommune skal der ofte tages første spadestik til et byggeri. Forud for byggeriet af boliger på Rysgade i Horsens var spaden blevet udskiftet med en velvoksen gravemaskine.2012 bliver på mange måder et udfordrende, men også et fantastisk år. Jeg vil bare nævne tre begivenheder blandt mange flere. Tre begivenheder, der for alvor sætter Horsens på såvel det nationale som det internationale landkort. Nemlig EU-formandskabet, Giro d'Italia, fængslet. Danmark har som bekendt netop overtaget formandskabet. Det har vi gjort, hvad vi kan i byrådet i Horsens for at undgå besparelser på kernevelfærdsområderne, det vil sige plejen af de ældre, det vil sige undervisningen i folkeskolen og pasningen af børn. Og så har vi samtidig kørt videre med den politik, som vi har lagt i de seneste 4-5 år, at vi vil have et sundt, robust budget, der er i balance, men samtidig et budget, hvor der er reserveret rigtig mange penge til nye investeringer. Oplevelse i mange farver er en af grundpillerne i kommunens vision. Så regentparrets besøg passede meget godt ind i tankegangen. Jamen her bag ved mig vil kongeskibet så anløbe. Dannebrog vil ligge her under hele besøget fra 9:30 om morgenen til cirka 22, godt og vel 22 om aftenen. Så der er altså mulighed for at se det her meget, meget flotte skib. Og der er først og fremmest mulighed for at modtage dronningen der tidlig på formiddagen. Og så vil min datter Katharina have den store glæde og ære at få lov at overrække en buket blomster og sige hjertelig velkommen til hendes majestæt dronningen. Men vi får også lejlighed til at præsentere den gamle havn for hendes majestæt. Men der vil også være en antydning af, at på den her havn, der vil der også ske en enorm byudvikling i de kommende år. Så det synes jeg på en eller anden måde også er
er godt at vise dronningen, at her er både noget traditionelt industrihavn, men her er også nogle fremtidsperspektiver for vores kommune. Vi kører det her arrangement Havnens Dag for tredje år i træk, og vi tror faktisk, der kommer rigtig mange mennesker i år. Det er jo et initiativ, som vi har sat i gang i forlængelse af vores havneplan, der handler om, at havnen skal tilbage til borgerne. Og borgerne skal også have mulighed for at udnytte havnen og de områder, der er hernede. Derfor prøver vi at vise frem, at man kan godt bruge det her som både en legeplads og som et sted, hvor der kan skabes en ny bydel. Vi håber for øvrigt snart at kunne komme i gang med noget konkret hernede på havnen. Det afhænger selvfølgelig lidt af, hvordan markedet er, om der er nogle investorer, der er parat, men jeg tror, at vi snart vil se, at der er hul på sagen, så vi kan komme videre med udbygning af vores havn. Borgmester Jan Trøjborg, hvad betyder det så for Horsens, at Chiron kommer til? Det betyder, at vi fortsætter de fantastisk store begivenheder og events, som vi har afviklet de senere år. Altså med 80.000 til Rolling Stone som Madonna, og nu får vi endnu flere gæster til Giro d'Italia. Er det en tilfredshed for borgmesteren, eller betyder det også noget for hele samfundet Horsens? Det vil betyde enormt for samfundet Horsens. For først så vil der være rigtig meget opmærksomhed omkring Horsens, og dernæst så betyder det jo en kolossal omsætning i Horsens. Alle hoteller bliver fyldt, og der bliver jo gang i den i gader og stræder, og også forretningerne i Horsens får jo en enorm omsætning af det her. Mere velstand til samfundet. Ja, det kan man sige, men på en sjov måde. Der skal også være fest, og det her det bliver jo bare en meget, meget, meget stor fest og sportsbegivenhed, først og fremmest. Men også en god mulighed for omsætning på en sjov måde. Hvad sker der med slagterigrunden? Ja, slagterigrunden, den havde vi jo til salg for nogle år siden, da tingene kørte og bullerede på sit højeste. Og det projekt, der var et butikscenter, det kunne så ikke realiseres på grund af finanskrisen, vandt ind med fuld styrke. Til gengæld så har vi jo en rigtig spændende beliggende grund her, meget centralt i Horsens, så præcis beliggende over for banegården. Så jeg har jo udtalt tidligere, og det mener jeg stadigvæk, at det er lige så godt som at have penge i banken. Altså, kommunen har købt og betalt og ryddet grunden op, og der er mulighed for at bygge på den. Og det, der er unikt ved grunden, det er jo, at det ligger så centralt placeret lige klods op og ned af banegården. Så på et tidspunkt, så kommer der et rigtig godt byggeri der, og så kan kommunen også få penge i kassen for grunden. Jamen altså, det har jo, synes jeg, varmet rigtig meget alle de gode reaktioner, der er kommet, selvom det er en forfærdelig situation. Alle har jo fortalt og bakket op omkring, at jamen, han var jo en personlighed og en stor mand. Ja, en har endda sagt, at han kunne blive statsminister, og det kunne han nok have oplevet. Jan, han var bare en ener. Ja. Det er næsten, jeg kan ikke have ord for, hvor stor en mand han egentlig var. Og så var han stadigvæk det varmeste menneske, der fandtes. Man kunne altid regne med klap på skulderen eller et eller andet smil. Og det var noget. Der var aldrig sådan, at han var stresset eller noget. I Horsens, der har vi jo mistet en borgmester. Jeg har mistet en ven og en borgmester, men horsensianerne har jo mistet en visionær borgmester, der har sat sit spor over hele kommunen. Ikke bare her lokalt, men nationalt, og sågar også, efter min mening, været med til at præge international politik ind imellem os. Så det er et meget, meget stort savn for borgerne her i Horsens, at have mistet Jan Trøjborg.